Hej og velkommen til en ny video her på min YouTube-kanal, Jubi. Det vil være lidt tid siden, jeg bare sidder her på sengen og snakket. De sidste par videoer, det har været vlogs, hvor jeg skulle hjem på weekend og hjem på efterårsferie. Men nu laver jeg bare en video, hvor jeg sidder og snakker og hygger. Og i dag tænker jeg, at jeg skal læse nogle af de mange kommentarer, jeg har fået i tidens løb, mens jeg daily vlogget og alt muligt. Fordi sidst jeg lavede sådan en læser- og kommentarvideo der, hvor inden jeg daily vloggede, det var læser- og kommentar hashtag 7. Så i dag er det læser- og kommentar hashtag 8. Så jeg har fundet en masse kommentarer frem her på min telefon, når man lader os gå i gang med den første kommentar. Den første kommentar, det er fra Jan, altså det er min far, men han skriver: Hej Marius, det er vel nok en god video. Prøv lige igen. Hej Marius, det er vel nok en god video, du har lavet af jeres tur. Hold fast i noget at opleve meget. Kærlig hilsen, far. Og det er den kommentar, det er fordi, at jeg lagde sådan en video på YouTube med vores studietur til Dronningens Ferieby. Der er et link lige heroppe i kortet, hvis jeg peger den rigtige vej. Der er i hvert fald et link oppe i kortet til den video. Den blev ret god, synes jeg. Nå, men lad os gå videre til næste kommentar. Og det er fra CZJButon, altså B-U-T-O-N. Kommentaren kommer op på skærmen, så kan I selv læse navnet. Men han skriver: Hey Marius, mega fed video som altid. Vil bare lige spørge, hvilket handicap du har. Du behøver ikke svare, hvis du ikke har lyst. Men god video. Og det, jeg har svaret på kommentaren, men nu kan jeg også lige fortælle det til jer alle andre. Men jeg har jo et handicap, som I nok har fundet ud af. Det ville være lidt mærkeligt, hvis I ikke havde fundet ud af det endnu, fordi jeg sidder i kørestol. Nå, men jeg har et handicap, og det handicap, jeg har, det er, at jeg er spastiker. Altså sådan, jeg er lam i benene og sådan noget der. Så ja, det kommer der muligvis en video om på et eller andet tidspunkt. Så ja, men tak for det spørgsmål. Men nu har jeg lige svaret på det, så nu ved I alle sammen det. Også hvis I bliver i tvivl. Så næste kommentar. Der er 13 kommentarer i alt, men den tredje kommentar, jeg har valgt her, det er fra Oliver Bone. Kommer op på skærmen, som sagt. Han skriver: God video, yndlings-youtuber. Jamen tak for det, Oliver. Og så fjerde kommentar, det er fra Jesper: Du fortjener altså mange flere subs for alt det gode arbejde, du laver. Jamen tak for det, Jesper. Og så den næste kommentar, det er fra Daniel: Du har fortjent flere visninger, bruger meget tid på det. Flere visninger, du bruger meget tid på det. Ja, det gør jeg godt nok rigtig meget. Det er rigtigt. Så tak for det, Daniel. Og ja, jeg bruger masser af tid på det. Nogle gange bruger jeg en hel nat på at redigere en video, så jeg bruger rigtig meget tid. Og så den næste kommentar, det er fra Hoppebold. Han skriver: Jamen mange tak, for du deler det. Ja, mange tak, fordi du deler det. Og det er simpelthen fordi, at her for 5 måneder siden-agtigt, der blev Hoppebold02's YouTube-kanal, som det hedder, Hoppebold02, den blev simpelthen hacket. Så han mistede alle sine videoer, og han havde næsten lige rundet 20.000 abonnenter på YouTube, så det var mega surt. Så det var jo imens jeg daily blogget, så der gav jeg ham lige et shoutout i en af mine vlogs for at hjælpe ham med hans second kanal, som han kunne komme op på okay mange abonnenter igen, så ja. Og så svarede han tilbage, det var mega dejligt. Og så næste kommentar, det er fra en, der hedder TR1SSE. Laver du ikke gaming mere? Og jo, det er jo begyndt på, efter jeg er kommet her i gruppe 4, og dengang jeg kom hjem på sommerferie 4, jeg fik min stationær med hjem på sommerferie.
Så jo, jeg er begyndt at lave gaming-video igen. Jeg har min gaming-kanal, som det hedder Marius Gaming. Der er også lige et link op i kortet, tænker jeg. Ellers så kan I finde, så ligger der helt sikkert et link ned i beskrivelsen. Men næste kommentar, det er fra Tulle TV. Det er fra Michael Bachs datter. Men hun skriver, tillykke med det, Marius. Det er virkelig godt gået. Det kræver en god selvdisciplin at vlogge hver dag. Det er der ikke mange, der ville kunne. Og det er simpelthen fordi, det var der, at jeg var færdig med daily vlog. Der fik jeg et par kommentarer på, at det var mega sejt, at jeg kunne vlogge i 365 dage, uden at give op og sådan noget. Så det var også ret fedt. Der er også lige et link til den video op i kortet. Så ja. Lad os gå videre til næste kommentar. Og det er en kommentar fra Jan igen, altså min far. Han skriver, hej Marius, det var en virkelig god video. Du har haft et fantastisk år, og nu har du 119 subscribers. Ja, det var så efter, jeg var fandme af Daily Vlog. Der lavede jeg en video, hvor jeg så tilbage på alt det, jeg havde oplevet, imens jeg Daily Vlogget og sådan noget. Så ja, det var dengang. Og der havde jeg også lige kommet op på 119 abonnenter på YouTube. Og nu er jeg oppe på 128. Det er sindssygt. Jeg har fået 2 nye abonnenter i vinter, eller jo i efterårsferien. Så ja, det er rigtig dejligt. Så 128, så mange tak skal I have for det. Men ja, det var et fantastisk år der af daily vlogget. Lige på nær min bærbar, den drillede helt vildt meget, som min MSI. Men jeg har fået nye bærbar, så lad os glemme min gamle bærbar. Den var alligevel ikke noget værre til sidst. Og så næste kommentar, det er også fra Jan. Spændende uge, du har haft der, Marius. Og tak for hjælpen til Michael. Det var en virkelig god hjælp, du fik der. Og ja, det var jo den der uge, den der video der, som jeg lavede, som der hedder En uge med mig. Altså, hvor jeg vloggede en hel uge med mig, altså hvad jeg lavede på en hel uge og sådan noget. Og det var så den uge, hvor Michael han skulle komme og hjælpe mig med min stationær og fortælle mig, hvorfor den larmer, hver gang jeg tænder den og sådan noget der. Så det var rigtig dejligt, så det er godt, jeg kender ham. Og så næste kommentar, det er også fra Jan. Det er et fint værelse og et mega flot setup med computeren. Den kommentar, jeg lige har læst op, der sagde jeg forkert. Fordi den kommentar, jeg læste op, den var faktisk fra min flyttevlog, der jeg flyttede her i gruppe 4, og det er som 2 måneder siden. Så ja, jeg sagde forkert, så det var godt nok i en flyttevlog, og ikke i min gaming setup video. Så beklager, at jeg sagde forkert. Håber, I nyder resten af videoen. Og ja, det var der, at jeg lavede min setup-tur 2020, altså imens jeg boede i gruppe 4. Nej, mens jeg boede i... Nej, min setup-tur 2019, hvor jeg stadig boede i gruppe 1, så ja. Så det var nu... Så ja, men det er rigtig fint. Nu er det bare blevet endnu federe mit setup, altså med, at jeg har fået 2 computerskærme og sådan noget. Næste kommentar. Det er fra Jakob. Du skal bare sætte 2 DisplayPort. Ja, og det var fordi, der jeg købte nummer 2 skærm, der havde jeg problemer med at sætte dem til, som jeg kunne bruge begge mine skærmer og sådan noget. Så. Men så fik jeg heldigvis at vide om det af Michael, at jeg bare skulle sætte DisplayPort-kabel i den nye skærm, så burde det virke. Og det virker rigtig godt. Lige med undtagen, at den nye skærm, der er kommet sådan en lyserød rund cirkel på min skærm, hver gang jeg tænder min computer, så skal jeg bare lige hive HDMI-stik ud til min main-skærm, og så forsvinder det. Så det er godt, jeg ved, hvad jeg skal gøre ved det, men det skal jeg også lige få ham der Michael til at kigge på, og så skal jeg også lige få ham til at skifte en blæser i min computer, så den ikke larmer, hver gang jeg starter den. Så næste kommentar, det er Jan igen. Hej Marius, virkelig flot computer. Tillykke. Og ja, det der med computer, det var der, jeg havde købt min nye MacBook, eller min nye bærbar, som der så er en MacBook Pro 16 tommer 512 GB med 16 GB RAM. Så det var mega dejligt. Der var også lige et link op i kortet til den video. Så ja. Og det var faktisk alt for de kommentarer her. Der er ikke flere her, kan I se. Så ja.
det var nogle gode kommentarer. Så jeg håber, at I nød at se med i den her video her. Men hvis du godt kunne lide at se med i den her video her, så må du gerne like og abonnere min kanal og skrive kommentarer. Så ses vi i min næste video, men indtil da, så hej hej!